고양이가 좋아하는 랜덤 게임 게임 스타트. 아파트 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 kissy face sent to your phone, but I'm trying to kiss your lips for real. Red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the 아파트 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 It's whatever you like. Turn this opposite into a club. I'm talking drink, dance, smoke, freak, party all night. Come back, go, what's up? Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the 아파트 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 Min fætters ceremoni er i aften. Hvad er hans talent? Det finder vi snart ud af. Hvad er dit talent? Skulle I spørge for nogen? Fra os? Hør, os. Jeg kan ikke sådan fremhæve mig selv. Jeg er kun en del af de fantastiske madrigals. Hvem er de fantastiske madrigals? Nå, I giver ikke op så let, hva' unger? Casita, hjælp mig lige. Skubber! Gulve! Der! Kom så! I vores hjem bor der flere generationer. Musik og rytmer pulserer om vores huden stop. Vi er familien med evigt nye toner. Og stjerner nok til at lyse hele himlen op. Wow! I må forstå, Abuela styrer her. Wow! Fandt sted på en meget farlig færd. Wow! Og der er så lykken vokse mere. Kom op i gear, hvis I skal opdatere. Så velkommen til familien Madrigal. Ja, her bor familien Madrigal. Vi er på vej til et sted, hvor alle har en magisk hals og sikkert. Jeg er med i familien Madrigal. Nej, hvor vildt det er! Hvad er deres talent? Jeg kan ikke huske alle talenterne. Og jeg ved ikke, hvis der er Okay, slap af. Det er fysisk umuligt for mig at slappe af. Fortæl os det hele. Hvad er dit talent? Sig nu, hvad de alle sammen kan. Det er derfor, at kaffe kun er for voksne. Min diabetes humør kan styre bager. Er hun ulykkelig, kan det blive så deles helt. Men det er jo